Hej! I dag, det her ved jeg faktisk ikke engang, hvad jeg laver. Jeg har bare lige tændt det her GoPro-kamera. Så jeg går bare rundt og laver lidt. Så I kan måske lige se mig spille lidt bold. Hvis kameraet ryster, så er det på grund af, at jeg selv skal holde det. Jeg har ikke noget stativ. Så, lad os se mig spille bold. Og det er nok, på grund af, at jeg gider ikke mere. Au. Nå ja. Og hvis I vil se det, som jeg næsten aldrig bruger, så kan jeg lige få en rundt hurtigt. Det. Var det tændt? Far, jeg har åbenbart gået rundt og talt i et slukket kamera. Og det har været irriterende. Okay, vi recorder igen. Hej. Min kamera recorder igen. Som I kan se, så det her det sted, som ikke lige er det fedeste. Det her sted bruger jeg næsten aldrig. Den her bruger jeg næsten heller aldrig. Fatty machine, hej. Nå ja. Hvis I ikke vidste, så ud og jammer på at skrive med bur og pil. Og det er altså ikke fake. I til så jeg tager en af pigerne jo. Og det her er den udendørs sofa. Nå ja. Her. Så kan I se den her bold spille af sig selv. Til at fange dumme fluer. Kan vi korte det stadig? Jeg tror, vi rekorder. Jeg vil rekorde det stadig. Oh man. Og hvis det har været lagt ud til en YouTube-video, så er det her, der jeg spiller på, så I måske kan se. Lille bitte fjernsyn har jeg. Den spiller jeg også nogle gange på min lille computer. Ikke særlig vildt. Ja, det var, og hvis I ikke ved det. Og hvis I ikke ved det, så er det her det er altså mit værelse. Måske ret klart. Jeg ved. Den ligger på Brasilien. Det er den fedeste beklag i hele verden. Bum. Så er vi ude igen. Hvis vi prøver at stille kameraet, så kan jeg måske se mig spille fodbold. Nå ja. Men så vender vi lige tilbage til at man ikke kan se med mig. Far, vil du være med på en af den her video? Du må godt, hvis du har lyst. Ja, så kan jeg må ret far. Hej. Hej.
stick from the power box. Ooh, the power box. The bench, stick from the stick from the chair, take down here. Yeah, yeah. I was going to. I'm just going to learn the first part of that. Bang! It's got two. You can ski for loads of see in this video. Måske jeg skal en bombe, eller måske bliver det en blok til. Okay, kom. Jeg tror faktisk, det kommer til bare at være sådan, når jeg skulle med bombepil. Måske en blok også. Ja, der spiller man lige nu, den volleyball der. Her. Kan se den? Kan se den? Yeah.